Godmorgen folkens. Så blev det Djursland Masters, vi skal fiske her i weekenden. Og jeg er afsted sammen med Ali, og Jeff han joiner os altså senere i dag. Men det er det står på her hele weekenden. Vi skal altså se om vi kan fange den største havørred. Det er en konkurrence vi deltager i hver år med masser af hygge. Så følg endelig med i videoen. Og så er Ali og jeg altså nået frem til det rev, vi gerne vil affiske. Og Ali han står altså med fluen og fisker på det her rev. Og jeg er altså fisket videre, fordi jeg fangede altså ikke noget herude. Så jeg er den her lille prik derhen, og nu skal I altså bare se Usain Bolt i aktion. Ja! Mutti! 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 God fisk! God fisk! Rigtig god fisk, Mutti! Og så pauser vi altså lige videoen, fordi I kan allerede se, hvor langt jeg er nået. Jeg er den lille prik, men det utænkelige, det sker altså. Jeg taber mit net her. Men se med i videoen og se, hvad der sker. Rigtig god fisk, Mutti! Please. Jeg tror, det er en god fisk, Mutti. Jeg ved det ikke. Jeg har ingen idé. Det er en målsfisk, Mutti. Stil din stang. Stil din stang. Det gør jeg også, bro. Det er en 50'er, det her minimum. Øj, den er tyk, Mutti. Øj, den er tyk. Bro, det er en rigtig god fisk, det her. Det er i hvert fald en 50'er. Det er en halv meters fisk. Bro, jeg har tabt mit net. Den skal ikke gå i tangbæltet. Fuck. Langt tilbage. Jeg ser det. Jeg holder den bare, Mutti. Den er gået i tangbælten her. Det er ikke godt. Fuck. Jeg tror sgu, jeg kommer til at miste den her, Mutti. Hey. Bro! Jeg ved det godt. Jeg bliver nødt til at bare bakke her. Det gør jeg også. Sådan, Mutti! Yes! Woohoo! Så vi endelig kom tilbage til bilen, og hold kæft, hvor er det varmt lige nu. Vi har lige taget vaders af, og vil køre ind med fisken ind til Nørrebedam og få noget at spise, og lige ligge og slappe lidt af. Men jeg fik altså efter 5. spot her, og 6 km, 7 km vi er gået siden morges, så fik jeg altså lige den her fisk her på 52-53 cirka. Man kan se den her. Den vinder indvej nu. Så se med, og se om vi ikke her til aften, vi hopper ud igen her til aften, og se om vi kan fange en fisk. Så se med her i aften, og se om vi ikke kan finde den her skide vinderfisk her. Og så var det altså blevet tid til aftenfiskeriet, og at Jeff var endelig ankommet, så han joinede os. Det havre det her. Har vi havre på, tror jeg. Kunne godt virke som havre det her. Det er det også.
havre det her. Ja, fin den her. Eller hvad? Det er sgu makrel. What the fuck? Der står makrel her. Hold da op, du sidder. Jeg sidder med dig. Du skal den anden vej. Afsted. For fanden da. Og min steam den fortsætter altså med andre arter, og jeg fanger altså en torsk efterfølgende, som vi får genudsat igen. Jeg skulle bide af et eller andet her. Hold da op. Er det en makrel igen, eller hvad? Det kunne være en makrel. Det kunne godt være en makrel igen. Og jeg har makrel igen. Hold da op, mand. Den er 45 eller sådan noget, den her. Lad os lige få den ud igen. Så, slut med dig. Så var dagen altså over med masser af forskellige arter på tv'et, og nu springer vi altså frem til dag 2. Så er dag 2 Djursland Master startet. Og en fantastisk morgen her ved kysten. Vi er endelig med i dagen, og så ser vi altså, hvad der sker. Det er horn. Fucking hornfisk, mand. Endnu en art, Jeff. Ja, eller sådan noget. Nå, den røg af selv. Fedt. Og dag 2, det bød altså ikke på nogen havre, men til gengæld alle mulige forskellige arter i form af hornfisk, fjæsing osv. osv. Så vi springer frem til dag 3, som er den sidste dag i Djursland Masters 2023. Den kommer bare med ind lige nu. Jeg håber, det er måls. Ah, den er lille. Lille, ja. Det er også stor. Ej, endelig, mand. Ja. Så fanger jeg altså lige en noget her. Den er flot, mand. Har du set farven dernede? Jamen, jeg skal bare sige tusind tak til alle sammen. I har gjort det godt. Og tak fordi I kom forbi sådan løbende og fået en øl og en pølse. Og tak for alle røverhistorier udefra. Vi bliver ved næste år, og vi må se om vi ændrer, om vi kører lidt mere kyst på, eller hvad vi gør, men vi holder i hvert fald næste år. Så tak til alle sammen for at deltage, og god opbakning. Tak for det. Tak.